Blok marts dag 29, selvom det teknisk set er den 30. nu. I dag var jo egentlig sådan en stille og rolig dag. Jeg skulle først på arbejde her kl. 11 til aften, så jeg kunne ligesom bruge det meste af dagen på discgolf-relaterede ting. Lidt administration. Der var ikke noget spil planlagt i dag, eftersom jeg var ude at spille lørdag. Eller søndag. Så vi fik lavet nogle annulleringer til Kokkedal Open, fik lavet nogle refunds, så der er klar til åbning af stage 4 til Kokkedal Open på torsdag. Og ja, det gik jo sådan set fint nok, og jeg skulle have released anden back 9 af tredje runde af Velby Parken Open. Og taget betragtning af, at det lykkedes mig at lave en forkert thumbnail til Instagram, til front nine, så skulle alting bare spille til back nine. Så jeg sikrede mig selvfølgelig, at thumbnail var korrekt, og videoen eksporteret var korrekt. Og så uploadede jeg selvfølgelig den forkerte video. Ikke noget med at tjekke. Jeg uploader den, konstaterer, nu er den færdig. Nu er YouTube færdig med at tjekke på den. Laver thumbnail, eller jeg smider faktisk thumbnailen op, det var derfor, jeg ikke opdagede det. Smed thumbnailen op, før videoen var færdig med at processere. Testede ikke lige, at det var den rigtige video, fordi det plejer at virke. Og da premieren så kom kl. 8, så gik det op for mig, at det var back 9 og runde 2, jeg havde uploadet. Ja, fadese. Men i det mindste, så sagde jeg ikke D-ord på livestream. I morgen bliver møderdag. Vi ses.